Vamos lá com um negócio. Tá me esperando o corpo, filho. Tá doendo a bunda com um negócio. Vamos ver se eu vi. Nej, det är inte det.
de kæfter over i forhold. Godt lavet, Clem. Rafaelle!
ich halt durch. Was kostet das? Nochmal in der Phase. Alle haben's gut. Sind am 2.
Bamsen som venstre flækker. Hvad? Det er godt på andre.
Altså Jens skal stå der, hvor folk har sin Jens står bare Og så fik han også indsigt i noget, og
Hello.
ECW. Jeg skal ikke fejle det. Langt af en greb. Bygge op! Morten Olsen! Jeg sagde, at jeg kolder den i det nummer 4. Det gør de heller ikke.